Nu står vi med to unger i hver sin, ende af lejren her. Du står med Markus fra Sjælland. Det har jeg nemlig hernede. Ja. Og er du klar, Markus? Ja! Sådan! Okay, den er her. Og jeg står her med hele, og du repræsenterer hele Midtjylland. Ja. Er du også klar? Ja. Okay, sådan. Det er godt. Jamen, Emma, så vil jeg så sige, du står foran dig nu her med tre spande, ikke? Ja. Her er en spand, her er en spand, og her er den sidste meget, meget spændende spand. I de her tre spande, der er der firkløver. Firkløver, og hvis man kigger ned her, fordi du kan ikke se, men det kan vi. Dernede i bunden, der kan man godt igennem regndråberne skimte en lille bitte smule firkløver her. Ja, det kan man. Og den her firkløver, der skal I finde to i hver spand. Når jeg har fundet de her to spand, så matcher det. Og så er det, at I tager den op, og så den, der bliver hurtigt færdig. Men det, der så er helt twisten i det her, det er, at man skal undervejs. Man skal nemlig synge, fordi er der noget, FDF'er kan, og gør rigtig, rigtig godt og rigtig tit, så er det jo at synge. Lige præcis det. Og oven i købet, en af jeres helt egne sange skal I synge med på her. Og det er den der, der hedder... Du skal altid smile, når du ser en voksen, eller hvad er det nu, den hedder? Jeg glemmer den lidt. Hvad hedder den? Sure citroner. Sure citroner? Eller voksen, der griner. Hvad hedder den? Du kan heller ikke huske den. Nej! Den hedder... Så skal vi lige høre, hvilken sang skal vi synge? Hvad skal vi synge? Et eller andet med citroner. Nej! Den hedder... Vi vil have voksne, der griner! Vi vil have voksne, der... Okay, okay, perfekt. Okay. Så vi har et kor, hvis det skulle gå helt galt. Er I klar? Markus, er du klar? Ja, og man skal synge hele tiden. Man må ikke stoppe med at synge. I må aldrig stoppe med at synge. I synger, mens I finder og laver, uanset hvad I støder på nede i baljerne. Er I klar? Vi vil være voksne, der griner. Vi siger 3, 2, 1, go! Her kører det. Sådan der, Markus. Syng med. Syng med. Syng med. Det er makrelblandingen, vi er i gang i her. Der ligger nogle rigtig lækre fisk. Du synger videre. Bare syng videre. Jamen, så syng videre. Du skal bruge begge hænder. Find så den der dejlige firkløver. Og du skal finde to af. Forløbig er der ingen, der har fundet en firkløver her. Bare syng videre. Der var én firkløver. Bare læg den op på bordet, så du ikke taber den. Sådan der. Perfekt. Kom så, Magnus. Ja, var det godt. Så skal du bare finde en til. Bare vader rundt i de ulækre, gamle, ulækre fisk. Og bare tage godt fat i dem. Ej, jeg kan ikke finde den. Man ved jo bare, at den lækker makrel. Husk at synge. Syng med. Syng med. Markus, Emma, syng med. Syng med. Syng med. Vi vil have voksne, der griner. Yep. Alt, hvad du kan synge. Ej, jeg kan ikke huske det. Ja, der er virkelig, hvis du hellere vil synge med dine sang, så syng det. Det bliver sværere, det bliver sværere. Jeg er musen Hannibal. Ja, det gør, kan jeg lige synge mig. Jeg kan ikke huske det. Lille Peter Edderkop, skrællet op af muren. Har du ikke fundet den? Jeg skyllede Peter med. Nå, okay, perfekt. Så skal du finde her. Bare syng videre, syng videre, syng videre. Der er ikke flere, der er kun én. Det var dejligt. Han påstår, der kun er én. Nej, der er to i hver. Der er to. Sådan der. Jeg har så overalt i den. Og du er rigtig langt, Emma. Du har fundet fire. Forløbig. Og nu er jeg nede i alle vores hyggelige veninder. Færdig her! Vi er færdig her, mine damer og herrer. Vi har en vinder! Skyld hænderne, skyld hænderne. Sådan der. Okay, det er helt fantastisk. Emma, du vandt. Og nu skal du have en pokal, mine damer og herrer. Op og stå her. Sådan her. Ja, det er kun vand. Op og stå her. Sådan her. For her har vi overrækkelsen, mine damer og herrer. Bare pas på. Sådan der. Danmarks aller fornemmeste og sødeste pige, der har vundet. Naja, du er årets YouTuber, der overrækker årets pokal til den sejeste landsdel FDF-mæssigt overhovedet. Har du lige to ord at sige tillykke, Emma? Tillykke, Emma. Sådan der. Kæmpe stort tillykke. Perfekt. Ultra. Når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.